Hey, welcome to another video of Bunch Canal i dag. Så jeg laver sådan en her video igen, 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 kan man nok sige, men der er mange af dem, men jeg synes også, de er rimelig fede, og håber, at jeg også tager godt imod det. Det går knap så godt, altså mine abonnenter daler, så jeg, altså hvis jeg har en grund til, at jeg lader være med at abonnere på min kanal, Skriv ned i kommentarfeltet på mine videoer. Jeg læser alle jeres kommentarer og så laver jeg det content, I gerne vil se. Altså jeg ved nu ikke, hvad I gerne vil se, så i stedet for at trykke på den der røde abonnerknap igen, og så gør den rød igen, i stedet for at gøre den grå, så bare sig hvad I gerne vil se. Jeg kan levere det. Ah, måske vil mindre det et eller andet virkelig vanvittigt, som donerer 1 million kroner, så kan det måske ikke lade sig gøre, men ellers kan stort set alt andet lade sig gøre. Men ja, lad os bare hoppe ind i videoen. Ja, det er nemlig den her fun fact video ting, der plejer ikke at blive så lang, men det ser altid, så bliver det sådan 7-10 minutter, men altså, ja. Men det er i hvert fald, at ifølge nogle mennesker, så skal kunne katte være nogle katte skal kunne være allergiske over for mennesker. Ligesom man har hørt, mennesker kan være allergiske over for katte, hunde, bare andre af alle mulige former for dyrpels, hvede, græs, agtige ting. Ja, det kan mennesker være allergiske over for. Katte kan så nogle katte kan så være allergiske over for mennesker. Så tænker jeg bare, altså er der så også nogle hunde, der kan være allergiske over for mennesker? Altså, eller hvor mange andre dyr kan være allergiske over for mennesker, så få en allergisk reaktion over for mennesker? Altså, katte kan, det har man så bevist, det kan nogle katte åbenbart. Det kan nogle katte i hvert fald, og måske er mærkeligt eller sådan noget, men altså, ja. Det er sgu lidt mærkeligt, altså også bare, altså er det noget alle katte, altså okay, jeg ved det faktisk ikke helt, altså jeg er ikke lidt rimelig godt grundigt, jeg så bare noget med nogle katte er allergisk over for mennesker, og så tænkte jeg bare, det lyder interessant, jeg har bare så hovedet ikke læst ind i det, men det er også okay, så skal man have plads til, bare roligt, så skal man have plads til. Man behøver ikke være læse 1000 sider og have forstand på alting. Man kan også bare lige læse en overskrift, eller så ved man måske ikke så meget om det, men altså, så ved man noget, eller ja. Ja, det er okay. Men i hvert fald, det var det lille fun fact video ting. Ja, jeg ved stadig ikke, hvad jeg kalder den sådan til den dag i dag. Altså, hver gang jeg laver sådan en her fun fact, så har den måske alle de der videoer, jeg har lavet, de har måske 50 forskellige overskrifter, fordi jeg ved ikke, hvad jeg kalder sådan de her videoer, men i hvert fald, jeg håber, I nåede den her, og hvis I gjorde, kæmpe stor like, subscribe, ses i min næste video, husk at lyde det fantastisk gode vejr, ud foran jeres vindue, for det gør jeg i hvert fald, og ses i min næste video, hej.